Velkommen til endnu et afsnit af Naturnørd. Det går bare ud af, og prøv lige at se det vejr her. Total blå himmel. Det er fantastisk. Endelig kom sommeren. Hvor står jeg henne? Kan I se det? Jeg har været over det hele, så jeg står selvfølgelig midt i Nationalpark Vadehavet. Hvis jeg kigger i den retning derover, så har vi den lille bitte vadehavsø Langli. Lige nu der er min kollega Morten Vinding derover med et hold turister. Jeg kunne se på den mængden af biler, han har mange gæster med. Men altså, det er jo også fantastisk vejr. Min plan, det er, at jeg skal tage med ud på vaden her. Jeg vil kigge lidt nærmere på et af de dyr, som er herude. Det er et dyr, som nogen elsker og nogen hader. Den del af vandet. Jeg ved ikke helt med mig selv. Der er rigtig mange, som tager med busser herover til Vadehavet for at gå derud for at samle de her dyr, for at så stå og hælde dem ned i svælt, helt rå og helt friske, kun om vinteren. I ved nok godt, hvad det er for et dyr, jeg tænker på. Det er Stillehavsøsters. Den her store østers, som har været i Danmark i cirka 25 år. Nogle elsker at spise den. Ikke mig. Jeg bryder mig ikke om. Men jeg har tænkt mig at gå ud nu her, ud på vaden, og hvis vandet trækker sig lidt længere bagud, ud på en østersbank, og så skal vi kigge nærmere på den her Stillehavsøsters. Så hvis vi bliver lidt klogere på den her østers, som jo kommer helt over for Stillehavet, det er navnet Stillehavsøsters, så hæng på. Mit navn er Jonas, jeg er naturvejleder, og her kan du følge min hverdag i naturen. Hver dag forsøger jeg at blive en lille smule klogere. Ønsker du også det, så følg med her. Velkommen til Naturnørd. Det var nemlig Stillehavsøsters, det skulle handle om denne her gang i Naturnørd. Men lige inden jeg går ud og finder en, så tror jeg lige, at jeg skal have noget i maven. Kan I huske, jeg har lavet en del videoer faktisk lige herude, hvor jeg er nu. Både med sandormen, med strandkrabben, kvæller. Kan I huske kvæller? Den her lækre plante, som vi har her. Kvæller. Den smager himmelsk. Det er simpelthen sådan en lille sprød plante, der smager salt. Og lige nu her, i juli, starten af august måned her, der står det overalt. Herude i Vadehavet. Hvis man er mere til de flotte farver, så har vi den her. Den har et meget, meget langt navn. Den hedder Stilgløs Kilebær. Ja, derfor så kalder vi den herude i ud på Skallingen, eller i Ho. Der her kan vi kalde den Ho-lyng, og på Skallingen kalder vi den Skallinglyng. På Fanø, Fanelyng, og kan vide, hvad den hedder på Manø, Manølyng. De står med de her violette farver over det hele. Rigtig flotte. Men jeg er ikke kommet for at sidde og spise planter. Ikke i dag. Det bliver en anden dag. Jeg skal herudad ud og se, om jeg kan finde, og det kan jeg, nogle af de her Stillehavsøsters. Og den her vade her, den er lidt smadret. Og lige i dag har jeg faktisk tilladt mig at tage gummistøvler på, selvom det er mega varmt. Men det er fordi, jeg har planlagt mig at stå ude på den her østersbanke. Og de er lidt skarpe, de her østers, at stå om på. Så det er bare det ene ben foran det andet, og så er det altså bare derudad. Sådan en vade her, den er fantastisk. Alle de her sandorme, som bare lever over det hele og renser vores sand for alger, de er over det hele herude. Og i dag er det rigtig meget lavvand. Det er fantastisk udsyn. Ej, hvor er det bare fedt vejr. Det er bare en af de dage, hvor jeg bare elsker mit job. Nå, derudad. Her var lige nogle blåmuslinger, som sidder sammen her. De her dyr, altså blåmusling, de er i hvert fald ikke glade for, at vi har fået Stillehavsøsters til Danmark. De kan ikke lide dem. De tager deres mad, gør de. Fine er de. Nå, vi må længere ud af. Ej, nu kan jeg også se ude i horisonten. Nu er Østersbanken kommet op, så det er bare super. Så vi kan se, nu er vi ved at komme langt fra land, og nu begynder de første østers at ligge her. Denne her ved jeg så ikke. Jo, den er levende. Prøv lige at tjekke, hvor store de er. De er altså ikke så små, må man sige. Stillehavsøsters, de kan jo blive rigtig store. Faktisk så kan de blive op, jeg mener rekorden er omkring, er det 32 cm. Det er altså noget af en basse, mand. Den her, den er vel omkring 15, det vil sige dobbelt så store som det her, kan Stillehavsøsters altså blive. Og de kan vokse helt op til 3-7 cm om året. De kan altså virkelig bare nå det op af en fart. Det er helt vildt. Så kom jeg herud. Jeg skulle godt nok lige teste, hvor høje mine gummistøvler egentlig var. Fordi jeg skulle lige igennem det vand der. Og de var ikke høje nok. Det gav lidt vådsokker. Pyt med det. Men jeg er kommet herud. Og jeg har lige åbnet en østers, som alligevel var tom. Der var død. Og måden man kender Stillehavsøsters fra den europæiske østers. For det første, den er mere aflang, som vi kan se. Europæisk østers er meget rund i det. Men når man så åbner den, så er den ene skal
tager vi lige her. Den er sådan helt flad i det. Ikke ret stor. Men den anden skal, den er sådan helt dyb i det mange gange. Den ene skal er større end den anden. Det er et af kendetegnene. Men de her stillersøsters, de er jo kommet for at blive, desværre. De sidder på de her blommuslingebanker, sætter sig om på, og så sidder de bare og bygger om på hinanden, om på hinanden. Her sidder der faktisk to om på den her også, to mindre. Og de vokser som sagt rigtig hurtigt, op til 3-7 cm om året. De sidder her på banken sammen med blommusling, og sammen med blommusling så renser de vores vand for alger, kiselalger. Og hvor en blommusling, som vi har her, kan rense omkring 50 liter vand i døgnet, så kan denne her fætter rense 50 liter vand i timen. Det er alligevel noget. Vores sandorm, de renser også sand for alger. De her renser vores vand for alger. Dengang man begyndte at indføre dem til Europa, så troede man ikke, de kunne yngle i Danmark, fordi det skal have omkring 20 grader varmt vand. Og det bliver det jo sjældent. Men nu har naturen jo med at finde sin omvej. Den finder altid ud af, hvordan den skal løse problemet. Klimaet ændrer sig. Vandet bliver varmere og varmere. Stille og søsters, de ændrer sig stille og roligt, tilpasser sig til leveområdet, så de kunne sørge med yngel. Hovsa. Så nu har vi dem overalt, og vi er ved at have lige så mange østers, som vi har blommuslinger. Og det er lidt noget møg, for stille og søsters har ikke nogen fjender i Danmark, udover os mennesker, som godt kan lide at spise dem. Ikke mig, men nogen kan. Så der er ingen dyr, der spiser dem. Blommuslinger derimod, den elsker sølvmåge, æderfugl, strandskade, elsker at spise blommuslinger. Men i takt med, at det stiger antallet af dem her, så falder mængden af blommuslinger stille og roligt. Og det er de fugle selvfølgelig ikke glade ved, når deres mad forsvinder. Så de der stille og søsters, de skal bare væk. Men det er ret svært. De er over det hele. Men i næste afsnit, Naturnørd, jeg har nemlig tænkt mig at blive hovedet. I næste afsnit, der vil jeg lige kigge lidt nærmere ind i dem. Fordi udover man kan spise dem, så kan man gå på opdagelse ind i dem. Fordi at hvis man er heldig, så gemmer man sådan en skat. Se med næste gang. Og tak fordi I kiggede med. Og jeg skal se om jeg kan komme i land igen. Men nu skal jeg lige kigge i nogle østers her til næste gang. Og så er det altså bare bagefter derind. Og så håber jeg at vandet er faldet lidt mere. Fordi det er lige nu her omkring de venner. Så hvis det stiger, så får jeg da for alvor våde sokker. Men så må jeg bare tage sokkerne af og gummistøvler af. Men tak fordi I kiggede med. Vi ses jo snart igen. Forhåbentlig. Hej.